Velkommen til Sådan deler du på Facebook. Det er en lille hjælp til, hvis man ikke selv har fundet ud af, hvordan man gør. Jeg er lige nu på min nyhedsside, hvor alle mine venners opslag de er herhenne. Nu vil jeg gerne dele et opslag på Brandbjerg Højskoles korte kurserside. Da jeg er inde på den side ret ofte, så ligger den her, og jeg administrerer den, så ligger den her under mine sider. Men da det ikke er alle, der er det, så skal vi op og finde den heroppe. Så skal vi stave rigtigt. Brandbjerg Højskole. Hvis man så har været inde på den før, så vil den poppe op her, eller så kan det være, at man er nødt til at skrive hele navnet, for at man ser den. Så kommer vi ind på højskolens side. Den vil se en lille smule anderledes ud for jer, fordi at det er administratorpanelet, man bliver mødt med. Men her er siden, sådan som man kan se billedet af højskolen, og så er opslagene hernede under. Her er der så et opslag omkring Brandbjerg Bevægelse, og det er det, vi gerne vil prøve at dele i dag. Jeg har en knap her, synes ikke godt om længere, det gør jeg naturligvis, og jeg synes godt om hernede sammen med Lisbeth. Kan lige se her. Ja. Så er der også en tilføjet kommentar, det er vi heller ikke så interesserede i lige nu. Den knap vi gerne skulle trykke på, det er den, der hedder del. Så popper der et lille vindue op, hvor man kan skrive, hvad man nu har lyst til. Og højskole, og det går ikke så godt. Det med venner og bekendte. Så vil jeg gerne dele den. Og der kan jeg enten vælge at dele på min egen side, i en vens tidslinje, i en gruppe eller på en side, jeg administrerer. Jeg vil gerne bare dele på min egen tidslinje. Så kan man vælge, om man vil dele offentligt, venner eller kun mig. Kun mig, det er ikke så godt i den her sammenhæng, da det så kun er mig, der kan se det, og så er det lidt ligegyldigt, om jeg deler den eller ej. I det her tilfælde vil vi gerne bare have den offentlig, det vil sige, at folk, der heller ikke nødvendigvis er venner med mig, kan også se den, hvis de kan se min profil. Så trykker jeg på del billede, og nu er den så slået op på min tidslinje. Og jeg kan gå ind og se den, ved at gå herind. Ligger den fint oven i den anden. Tak fordi I legede med, og god fornøjelse.